I 2001 flyttede jeg til Onsild, som jo absolut ikke er verdens navle. Tilflytter fra Aarhus, og jeg kendte ikke så mange mennesker. Igennem mit arbejde mødte jeg ejendomsmægleren Mogens Kiel, som fortalte mig, at jeg skulle lige være med i det her Junior Chamber. Jeg tænkte, en loge? Nej, det skal jeg ikke med i. Men han insisterede, og jeg kom med til et par møder, hvor jeg så, hvad JSI det er. JSI er, dengang var det unge mennesker, hvor man gik under mottoet fremtidens ledere. Der var landmænd, der var en swimmingpoolmand, der var en tømrer, der var, ja, alt muligt. Det var et brugskar, og jeg faldt hurtigt ind, og det gav mig et kanonnetværk i Hobro, hvor det vil tage mig år at finde det på andre måder i det omfang. Jeg har haft rigtig mange gode oplevelser med JSI. Jeg har været formand et år og prøvet kræfter med det. Jeg har deltaget i ølfestivalen i mange år, både som aktiv planlægger og gæst også. Jeg har været med på kongresser, og det har været nogle af de rigtig sjove oplevelser, men hvor vi også har haft nogle fantastiske foredrag, hvor vi har hørt alle mulige mennesker fortælle om vidt og bredt. Og så har jeg været med i JSI, hvor vi som den eneste afdeling i Danmark fik bevilget 1 million fra EU til en læreruddannelse, som gik over cirka 1,5 år. En fantastisk præstation, som virkelig gav en øjenåbner for JSI resten af landet. Jeg kunne anbefale JSI, hvis du vil have et godt netværk, professionelt netværk, få nogle rigtig gode venner og få en masse fede oplevelser.